Altså, jeg vil heller gøre det omvendt, for jeg skal allerede være der. Altså, hvis det er okay med dig, så du kan... Det kan jeg sagtens sætte på noget engelsk. Så vil jeg heller ikke gå på hvis det er okay med dig. Jeg skal skylde mig ret meget, og jeg skal sådan noget spise. Og mad. Jeg har ikke tænkt, at jeg skal købe sådan 16 med mine venner bare. Jeg vil ikke tage alkohol med til festen. Er det okay? Gracias.